Sådan tilføjes titelklip til Camtasia-videoer. Her er min Camtasia-video. Jeg vil gerne tilføje et introklip og et slutklip. Jeg går ned under More, vælger Title Clips og trykker Add Title Clip. Jeg skal så finde et billede at sætte ind som baggrund. Der går jeg ned under mappen i bunden og vælger introclip.png, og så kan I se ud i højre side, hvordan det kommer til at se ud. Jeg skal have tilføjet en titel. Det gør jeg ved at skrive i tekstfeltet i venstre side. Titlen må ikke gå ind over mønstret i højre side. Derfor skal det tilpasses. Det gør I ved at hive nede i højre hjørne i rammen, der er i højre side, og gøre rammen mindre. Nu er det bare tilbage at vælge skrifttype og størrelse. Jeg vælger her kalibri, som er anbefalet af UCN, og skriftstørrelse 36. Og det var det titelklip i starten af videoen. For at tilføje det i slutningen, flytter I cursoren, så den er i slutningen. Vælger igen titelklips, trykker Add titelklip, går ned i bunden, vælger slutklip.png og tilføjer tekst. Her skriver I, hvem videoen er udarbejdet af. Teksten må igen ikke gå ind over mønstret, så derfor placerer jeg den i højre side. Du kan nu tilføje et titelklip til din Camtasia-video.